Så det er alt sammen godt, og Blachman har vi jo altså simpelthen. Det er den vaskeægte, det er ikke en, vi er nede og købe i BR Legetøj. Det er den rigtige Thomas Blachman, som til lejligheden har taget sit allermest fantastiske tøj på. Han ser ud, som om han er trådt direkte ud af sættet fra Christoffer Boes seneste film, Glistrup og Spis. Og for at gøre det endnu mere perfekt, kan jeg oplyse, at Thomas ankom her til stedet med en fuldstændig genial cavalier taske fra Samsonite, som simpelthen ligner en af dem, som de går rundt med de der mange millioner i Olsen-bande-filmene. Så stylmæssigt er du fuldstændig hjemme, Thomas. Kan du give os et værk, som har gjort en forskel for dig? Jeg vil straks pege på mig selv som et værk på den måde forstået. Nå, men altså, ja, det spørgsmålet kommer faktisk lidt bag på mig, det prøver jeg også at fortælle derinde, men jeg har aldrig kunnet skelne mellem det elitære og det folkelige, og jeg er ikke kommet her til en eller anden snobbekongres for at stå med et eller andet og name drop og alt muligt. Altså, jeg er jo dybt forelsket i hvad der er fedt, ikke? Og det behøver ikke nødvendigvis være kunst, men jeg vil sige bare det at være et menneske og få lov til at ankomme til en form for menneskelighed og en form for genklang i sine omgivelser, som accepterer en. Jeg husker altså den indre kunst, eller den indre idégenerering, hvis jeg kan fremhæve noget. Nu nævner du Olsen-band. Det var også en fed og kunstnerisk oplevelse, når man er 5 år og finder ud af, at ham der, Egon Olsen, han er jo fandme kunstner. Altså, godt han er en misforstået kunstner, der er ikke mange, der sætter pris på den, men han er æstetiker, han vil sgu da hellere skide være med pengene. Det er hele tyveriet, det handler om, og selvfølgelig skal det være til 11 høj inde på Det Kongelige. Han kan også bare komme derind, efter de var lukket der, ikke? Men jeg vil sige, som forbrændsben og følelser som et menneske, børn er jo for fanden Gud. De sidder der, og deres arbejde og deres leg og Lego, altså fantastisk ting. Og få lov til at få en idé for straks at realisere den. Kunne tale det, man selv har lyst til at sige, sit eget sprog. Være på en eller anden måde, kan man sige, uuddannet. Have en eller anden form for ufaglært sandhed i sig. Så bruger vi flere penge på at afmontere hele den kreativitet. Det vil være langt billigere at skabe genier, faktisk. Altså, det hele den der tidlige bevægelse at blive et menneske, som jeg ser som det altafgørende udgangspunkt. Men min ordblindhed, som faktisk var en forberedelse til en dyb indre kontakt i folkeskolen. At der er en eller anden ting i os, der gerne vil noget. Og ordblindheden gjorde, at jeg stort set først lærte at læse, da jeg fandt ud af, at der var noget, der var værd at læse om. Men den der følelse af at kunne holde sig selv ud i periferien af fatteevnen, som er et kunstnerisk råderum, hvor du kan konstant sidde og associere, konstant sidde og grine. Jeg kan ikke huske mennesker, jeg kan ikke huske et oplevelse af noget værk, medmindre jeg har grint min røv i laser. Altså, apropos de der dameprogrammer, som jeg synes var det sjoveste, jeg nogensinde selv har oplevet. Altså, ens 800 kræfter, hestekræfters motor i mennesket, som vi alle sammen er i stand til, og på en eller anden måde at få kontakt til, det var en eller anden form for dyb indre egen dialog. Du finder ud af, at du har en bevægelse i kødet. Fuck alle mellemregningerne. Ideen er der lige pludselig. Du længtes efter noget, du bygger ideen som en IKEA-manual, du realiserer en længsel i kødet, i og med at du realiserer det pejlemærke. Og den idé, det er en kunstnerisk proces, og den findes inde i os alle sammen. Og det er fremtiden for vores lille land, og for det her møde et eller andet sted. Vi mangler så mange gode idéer i det her land, fordi vi på en eller anden måde dyrker den over en eller anden form for akademisk visionsløshed, hvor vi alle sammen skal rette ind, hvor vi alle sammen skal recitere alle andre end en selv. Det kan barnet. Men det startede altid med, at der var en indgangsvinkel, som hedder et andet menneske, som så mig. Og et menneske, der var passioneret. Et menneske, der havde et kald. Det var mennesker, der var musik først og fremmest. Pædagoger eller nogle mennesker, de havde som regel overhovedet ikke nogen pædagogiske ressourcer. Det var ekscentrikere, som bare var personificeret musik. Okay. Som var så dragende. Ja. Typisk ældre mænd med hovedet direkte monteret på overkroppen. De lignede hunden alle sammen. Ja. Men det var vanvittige skabninger, der på en eller anden måde forstod, at agerer vi ikke vanvittige, leger vi ikke vanvittige, tror vi ikke på vanvittige idéer, jamen så bliver vi vanvittige. Og okay. Det er en helt anden snak. Jamen nu føler jeg fandme, at jeg har fedtet med noget her, fordi selvfølgelig har jeg også mange personlige oplevelser i forhold til det, I kalder for kunst, ikke? Ja. Altså det der med, at man skal gå ud af sit hjem og ind i en anden verden for at blive et menneske på en eller anden måde. For mig var det som 13-årig, jeg snige mig ind i Montmartre, og stå der og høre Bill Evans. Altså, der sad han og spillede klaver. Jeg vidste også nok, hvem fanden han var. Men der opdagede jeg mennesker i bevægelse, min egen erotik, eller hvad vi kalder det, seksualitet, kvinderøv, og hele det der voksede bare sammen, og blev til en fuldstændig, Jeg skiftede fra jakke, apropos tøj, fra kopperbukser, har ikke haft den på siden,
og gummiskoblusse, sådan noget, det passer heller ikke. Det ligner en mand på vej væk fra gerningsstedet. Jeg blev faktisk æstetiker i samme sekund. Altså, det krøllede ved tøj, krøllede, det er en lang tur over nu. Men altså, men hele den der oplevelse, hold da op, at tæppet gik fra, og så kigger du lige ind i himmerige. Og det kan en pianist simpelthen, som hedder Bill Evans, for dig. Det var starten på det hele, vil jeg sige. Ikke? Og det ændrede selvfølgelig mit liv, fordi at, sådan vil jeg gerne leve. Et simpelt spørgsmål. I får det alle tre, og så får Thomas Blachman det umiddelbart efterfølgende. Kan og skal kunst demokratiseres, Johannes? Ikke i sit væsen, nej. Sørine? Nej, det synes jeg heller ikke, det skal i sit væsen. Lasse? Jeg er vild med, at kunsten er demokratisk. Thomas Blachman, kom op og fortæl os, skal og kan kunst demokratiseres? Jamen, jeg vil sgu nogle gange ønske, at jeg kunne forstå dansk, så jeg vil hellere høre noget, jeg ikke forstår, end at lytte på det her ekstremt banale sludder. Altså, det der er det mest uinteressante. I skal ikke gå nogen steder. Jeg har brug for alt den hjælp, jeg kan få her, så I skal bare blive stående, ikke? Thomas, værsgo. Han virkede sur, så vi... Nej, men helt ærligt. Nej, det er ikke, når han er sur. Du har ikke hørt ham sur, så... Johannes, du siger, at uden et publikum er der ikke noget, der hedder kunst. Altså kommer en kunstner ind i publikum. Det er kunst, essensen af det er idégenerering. Og den findes også i publikum, og derfor skal den her utrolige ting demokratiseres. Det er det bedste, vi har. Det er jer, der er blevet nogle mellemledere i vor herres tjeneste, som bare ikke evner at se slutresultatet, som er ideen, undfangelsen, hvor alle mellemregningerne fortoner sig ud i mørket. Der ser vi noget, som er så smukt og enestående, og det kan være, det er provokerende, det kan være, det er lindrende, det kan være, det har seksuel karakter, men én ting er sikkert, det vil os noget, det vil os til venstre i skoven i stedet for til højre, eller hvor fanden vi skal ind. Det er et pejlemærke, og det er jo nemlig præcis det, som er gaven i legemet. Og det er det, vi skal sprede ud over hele samfundet, så vi kan få alt andet end dette røvsyge samfund, som er baseret på mellemledere med mellemregninger, der tænker småt, småt, småt. Og det er bare ikke godt nok. Sørine? Jeg røvkeder mig, når jeg skuer ud over det der. Sørine? Nej, jeg synes, Thomas Blachman, det der har du sagt mange gange før. Jamen, ja, det er lige måde. Altså, jeg har bare ikke kørt 6 timer for at diskutere din indfaldsvinkel. Nej, men prøv lige at høre her. Det, som jeg synes er grundproblemet... Jeg bliver ved med at sige det. Prøv lige at lade mig tale ud. Det, som jeg synes er et grundproblem med din måde at formulere det på, som du gør nu, det er, at du forudsætter, at et hvert menneske har dette i sig. Det har de jo. Og det er en dybt... Det havde de som børn. Nej, fordi du vil, på en eller anden måde, så vil du ikke anerkende, at der er meget stor forskel på, hvad mennesker kan skabe. Der er meget stor forskel på, hvad vi rummer af potentiale indeni. Og hvis du med den tankegang, du har med, som du også har med din tanke om, at alle danskere burde videre eller uddannes en dag om ugen, ikke, i stedet for at arbejde hver dag, du vil på den måde tvinge eller forudsætte, at alle mennesker har den her kreative åre, og det har alle mennesker ikke. Det er netop derfor, vi har nogen til at lave kunst, nogen til at modtage kunst. Det er, at nogen har ikke evnen til at skabe, de har så muligheden for at modtage. Og den sondring, den har du fuldstændig opløst. Det er noget, du har fortalt dem i skyld og skam, det der. Det er noget sludder. Selvfølgelig har vi det. Selvfølgelig har vi et potentielt indre liv. At vi så overkompenserer ved at købe lort for, ligesom, fordi vi mister det. Jamen, Thomas, i vores kultur. Hvis du havde ret, så verden der anderledes ud. Folk har jo ingen tid til sig selv. En af gangen. Altså, kan jeg få lov til at sige noget? Ja, det kan du tro. Og Thomas, du skal tage 2 skridt frem med lyset der, ikke? Fordi du kan ikke, jeg ved godt, at du søger beskyttelse her under mine vinger. Nå, undskyld, når jeg står bag dig. Nej, det er ikke. Nej, det kan jeg love dig. Herover med dig, mand. Jeg skal sgu da også have et bord, så. Ja, nu skal du høre. Nu lader vi Sørine tale ud. Ja, over ved siden af Johannes. Det er meget bedre. Sørine, du får lov at tale ud, og så får Thomas Hårdersko. Og den afsluttende pointe er bare, det er, at det du vil tvinge mennesker til at finde i sig selv, det vil udsætte dem for en masse nederlag og uheldige følelser, fordi det er sikkert, det har de i sig selv. Du er selvfølgelig ret i, at alle mennesker har et potentiale for følelser og for at give noget og modtage noget, men nogle mennesker har det bare på et meget, meget lille niveau, og det vil du ikke anerkende. Du har et urealistisk, drømmeagtigt syn på mennesker. Ja, idealist utvivlsomt, men altså, vi sender 60.000 små folkeskolebørn her i 0. klasse her i starten af skolesæsonen, og vi ved, de er uddannet i 2023. Vi ved ikke, hvordan fremtiden ser ud. Hvordan fanden kan man forberede nogen til en tid, vi ikke kender, med mindre man i den grad tror på, at de har nogle Men Thomas, så lad mig lige høre her. Hvad er din målsætning? Hvad er din vision? Er det, at hvis du sender 60.000 folkeskoleelever i musikskole også, at så får vi så får vi x antal store talenter ud, der så bliver Mozarter i den anden ende? Eller er det, at deres liv bliver bedre af at lave kunst? Altså, er det vigtigt for dig, om de bliver store talenter eller store stjerner? Det er vigtigt for mig, at de beholder den barnets kreativitet på en eller anden måde. Så det er ikke det er dyrere for os at afmontere den kreativitet, end at skabe genier. Vi skal på en eller anden måde blive bedre til at stimulere individet i sin egen
retning. Fordi de gør folk lykkeligere. Mor og far skal have tid til sig selv. Vi deler det arbejde, der er 4 dages arbejdsuge, så sidder mor og far dybt inspireret, fordi de går ind og lærer et eller andet sted for at vente til pensionsalderen. Så fylder vi noget indre ind her, noget for en eller anden form for luksusfornemmelse i kroppen, i stedet for det noget, vi køber os til. Og det er det indre liv, det er åndelige liv, eller hvad fanden det hedder. Det skal alle have mulighed for, men børnefamilien er hårdt spændt op. Arbejdsugen, så har vi præstationer i weekenden, sociale præstationer, fuldstændig udmattet mandag. Og så er det dem, der ingen arbejde har. Hvordan kan vi være det bekendt? Hvor fedt tror det at være børn af arbejdsløse forældre? Altså, det er bare ikke godt nok vores samfund. Og der mener jeg, at vi skal bruge ideen som målstokken. Hvem har de bedste idéer? Lad for helvede dem komme til ord. Og vi går glip af rigtig mange idéer i befolkningen, i og med, at de ikke får tid til at køre ind til venstre på parkeringspladsen, og lige tænke, hvad var det for en idé, der kom i læge? Men idé er jo fuldstændig fantastisk. Men Thomas, hvad siger du til Sørines argument? Hun siger, hvis du havde ret, så verden anderledes ud. Altså, hvis alle gik rundt med en kunstner indeni, så ville folk bare leve. Forskellen er, jeg har en idé om verden, det har Sørine ikke. Jeg har en idé om fremtiden, og jeg er fremtidsforelsket. Jeg er fremtidsforelsket, fordi jeg tror på, det bedste kan ske, og jeg tror, at det lille lorteland har den bedste mulighed i alle i verden. Så skal fandme se turister, der kommer, hvis vores produkter sker på en alternativ platform, fordi vi kan skabe det vildeste samfund for fanden. Og det er en kunstnerisk proces, det er at løfte hele folket op til der, hvor det sker. Sørine, er der grundlæggende, det er højskoletankegangen, det her, ikke? Nej, det er det ikke. Det er ikke højskoletankegangen. Nej? Det er ren utopi. Det har ikke noget med højskole at gøre. Fordi det, som Thomas han argumenterer for, det er sådan set en verden, hvor han skræller en masse af de kræfter væk, som vi har omkring os i dag, fordi han siger, at vi er kommet på et vildspor, vi er kommet på gale veje, og vi skal på en eller anden måde starte forfra. Hvis Thomas kunne få sin vilje, så vil han bygge et utopisk univers. Vi skal forløse folkets vilje. Læs tiden. Læs tiden. Hvordan tror det her samfund er vokset frem? Det er da folkets vilje. Det er der i høj grad mennesker selv, der vil leve, som de gør nu. Du gør dig til en kæmpe formynderisk dommer over, hvordan folk bør leve. Men vi har selv skabt det her sekund, Sørine, vent et øjeblik. Du har da også præferencer. Du er da ikke inkarneret tilhænger af markedsøkonomien, når du siger, at vi er faldet langt fra Gud. Nej, overhovedet ikke. Og jeg siger overhovedet ikke, at vi har noget perfekt samfund. Nej. Jeg siger bare, at det er nu engang det, vi har skabt. Og det er jo ikke tilfældigt. Og hvis vi startede forfra, Thomas, så vil vi skabe det samme samfund igen. Det skal da forbedres. Det er der for hver generation. Jamen, vi skal hele tiden forbedre. Det er også det, vi hele tiden slås for at gøre. Foreslår konkret. Alright. Spørgsmål fra salen. Jeg har en markering herovre et sted. Thomas, er det sådan, at jo mere interessant og originalt et menneske er, jo større en kunstner er det? Jamen, der er der ingen tvivl om, at en idé, der ikke er ny, det er ikke en idé. Det tager jo et liv at perfektionere sin egen forfængelighed og blive en original. Og det er jo derfor, det er så skræmmende for dem, der ikke har fået lov til det, fordi det bliver sådan en autoritet. Og så er der dem, der må og kan skabe mening med deres liv, og så er der dem, der ikke må og ikke kan, som bare skal ud og være arbejdskraft. Ikke? Altså, og det er fandme mig bare ikke godt nok. Og det, jeg synes, jeg er et lykkeligt menneske, men det er en stor sorg for mig, at alle ikke har den mulighed, som jeg oplever. Men så lad mig spørge på en anden måde så. Kan kunstnere snyde? Altså kan du se... Undskyld, hvad? Kan kunstnere snyde? Altså kan du få en oplevelse fra en sanger eller en maler, hvor du tænker, det er fantastisk, det er originalt, det er storslået, og hvor du bagefter tænker, nej, jeg blev snydt, det var ikke autentisk, det var ikke noget. Altså hvis man har oplevelsen... Men jeg reagerer prompte på det, og det behøver ikke at være noget, der foregår på kunstudstillinger, hvor vi betaler 100 kroner, så bliver vi trygge af det. Det kan ske i hjemmet, det kan ske alle mulige steder. Forleden dag fik jeg en idé om, at jeg vil kommercialisere min egen begravelse ved at lave den i Herningboksen. Det er 1000 kroner per billet. Og så kan alle aktionærerne sidde i salen og med familien på scenen, og jeg kan få 15 millioner i lommen på nuværende tidspunkt og finansiere min egen kunst fremover. Altså den slags ting, det er jo en fucking kunstnerisk øjeblik i hjernen, der antændes, hvor vi lærer at sætte pris på døden, Sørine. Altså, og jeg mener, alle kunstnere giver jo først igen efter de døde. Aktionærerne fik pengene 15 gange igen, eller et eller andet, du ved. Altså, så du vil tage jeg siger, der er idéer til alt, hvis vi er modige nok, hvis vi er vilde nok i hjernerne, og hvis vi længes efter alt det, der ikke findes i forvejen. Så du siger, at der vil også komme, kan man sige, 2 målgrupper til din begravelse. Dem, der gerne vil sige farvel til dig, dem, der gerne vil sikre sig, at du er død, ikke? Ja. Nå, næste spørgsmål. Vi har ikke råd til det, så derfor skal vi have alle med til at lede efter forløsningen på deres længsler. Ja. Og det er ideen. Det du siger, Thomas, det er, at du accepterer ikke den her modstilling. Du siger, du er ikke interesseret i folk som modtagere, du er interesseret i folk som producenter. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg siger, du accepterer ikke modsætningen. Det du er interesseret i er ikke at gøre danskerne bedre til at modtage kunst, vel? Det vil de automatisk blive, fordi de får udviklet deres egen idégenererende motor, og det vil jo eksplodere. Jeg tror bare, det starter modsat. Når du ser X-Factor, hvad tænker du så? Fuck X-Factor! Altså, hvad fanden er det med det at gøre? Nej, altså, Thomas! Jo. Hvad du siger? Det er det eneste, du ved godt, det er det eneste, der holder Danmarks Radio. Det er oppustet det. Altså.
Helt ærligt, nu synes jeg, at debatten har taget nogle helt drenge. Nå, her er heldigvis et spørgsmål til. Men, jamen, selvom vi har lavet det helt teknisk i orden professionelt, så er det jo ikke sikkert, at det er der undtagelsen, den opstår. Det er jo det, der er pointen. Sugini? Jeg synes, for lige at svare på spørgsmålet dernede fra, ja, jeg tror, alle er født med en kulturel intelligens, for det er det, der adskiller mennesker for alt andet. Men der er meget forskel på, hvor stor den er. Og det er jo meget det, vi taler om, i forhold til det, som Thomas Blachman er inde på. Og jeg får en stor lyst til at holde dig fast på S-faktor, Thomas. Nu har du stået der i sæson efter sæson og promoveret det program, så må du også stå ved det. Jamen, det gør jeg da også. X-faktor er i mine øjne en kæmpe synder i den samtale, vi har nu. Det er nemlig lige nøjagtigt det produkt, der er med til at fortælle danskere i alle aldre, at de faktisk har en meget, meget høj kunstnerisk mulighed inde i sig selv. Og det er løgn, for det har vi ikke alle sammen. Og den forfladelse og den udhuling af kunstbegrebet, som X-faktor promoverer så voldsomt, det tror jeg er med til at give os alle sammen den her følelse af, at der er noget, der mister substans, og der er noget, der mister kvalitet, og at vi som befolkning mister sansen for, hvad kvalitet er. Det er elitær arrogance. Lad lige Thomas svare, så får du lov igen. Ja. Thomas, værsgo. Altså, det er igen det der, hvad bedre end andet og alt muligt andet. Jeg tager nogle mennesker, der kommer fra steder fra, hvor mor og far ikke har mulighed eller overskud til at sende på konservatoriet, eller hvad fanden er fantasi til, og så laver vi noget, som er faktisk ret godt i forhold til deres udgangspunkt. Og vi viser, hvordan det er at være menneske. Og jeg kommer ind som den, jeg er, som et efterstræbelsesværdigt menneske, og taler og improviserer, og genindfører improvisationen på live fjernsyn, hvor alting er stivnet, hvor alle folk kommer forberedt og gentager svaret, hvis de ikke kan... Altså, jeg gør det, et menneske skal gøre, at være et menneske. Det samme, som du forsøger. Jeg gør det for 2 millioner mennesker, og jeg ser det som en mulighed for at løfte igen. Sugini? Som du vil sige, laveste fællesnævner. Ja, jeg løfter dem en lille smule. Det lyder også meget smukt, og jeg er også sikker på, at du selv tror på det. Men for mig er det ikke laveste fællesnævner. Men det du repræsenterer, og det er sådan et totalt mainstream-program repræsenterer. Og hvad så? Det er en... Jeg transcenderer formatet. Plader, hold nu op. Nej, det du gør, jeg opfinder noget, der ikke er sket før i det format. Du dyrker den narcissistiske, selviagtagende, det er misundelseskat. Det er det, du gør. Nå nej, men... Alright. Hvorfor? Hvis I ikke... Hvad? Hvorfor? Er det angst, eller hvad? Den angst, der findes i alle kreative mellemlederniveau. Angst. Du skal have mod til at radikalisere og tro på den radikaliserede idé, fordi alting forblommer og så bliver normaliseret, når det bliver realiseret. Vi bliver nødt til at tro på det vanvittige. Det lykkedes så ikke den her gang. Men point for, at de prøvede for fanden. Vi kan ikke starte med en eller anden ligegyldighed. Altså, vi skal helt op, og det gælder også vores lille land. Synes du, det er forkert, at man siger, at de fleste af vores publikummer er nok ikke så skarpe til engelsk, at de kan forstå, at det bliver sunget? Altså, vores børn YouTuber, altså, vi har haft engelsk siden vi går på 5. klasse, come on, altså. Jeg er helt enig med Thomas. Ja, jeg ser problemet i mellemlederne og angsten, og for at tage det, altså, come on, altså, det er jo hele den deradikalisering, vi oplever i vores samfund, hvor vi ikke tør tro på det fantastiske. Har man en god idé, jamen, så er man fantast. I virkeligheden er det menneske med det fantastiske i sig. Vi er blevet angste, vi er blevet små, vi er blevet ligegyldige, og vi har ingen skid at byde på. Om man er mand eller kvinde, det er fuldstændig irrelevant. Det er tingens tilstand. I snakker om oplevelser, I selv har haft. Oplevelser, jeg ikke kan relatere til. Og alle mine klassekammerater, de er gået i pausen, eller også har udvandret de før, fordi det er ikke noget, der fangede. Ja, og må jeg svare på den der ting, der gik på mig der? Jeg har sagt mig aldrig sagt, at vi skal lave et kunst. Jeg siger bare, at vi skal lave et kunstnerisk samfund, hvor vi alle sammen kan få en eller anden form for følelse i os selv, som kan udvikle nye idéer og alt muligt andet. Ikke? Og hvordan giver man folket tid til sig selv? Det er jo det handler om. Hvordan fanden deler man det arbejde, der er, for at give folket tid til sig selv, for at give unge mennesker muligheder for at få et dybere kendskab til sig selv, end den fucking stressende uddannelse i gang med, som ser som ender galt hver eneste gang. Ikke? Så jeg tænker ekstremt meget på dig. Jeg tænker ekstremt meget på dig, at du skal få en selvfølelse i dig, der kan gå ud og konkurrere med den autoritetstro, den mangel på fucking selvtillid, der er i vores samfund. At vi kan lave et lille bitte pionerland i det her land og eksportere noget ud til resten af verden, fordi vi kan formå at løse vores egne problemer. Og det er en kunstnerisk proces. Det er at gå ind og gribe i sig selv. Jeg vil skide på den elitære kunst. Der findes lige så meget elitær lortekunst, som der findes god folkelig kunst. Altså, det hele skal ikke, det er jo old school diskussioner, det spilder tid i virkeligheden. Vi skal videre. Vi skal have store idéer om fremtiden, ellers skal vi godt begynde at kede os. Altså, det er allerede så røvsygt at skue ud over lille Danmark, som det overhovedet kan være. Det er nu tøjkris nummer 3 for mig, det der. Altså, der er intet, der passer sammen.
Okay. Og derfor så synes jeg også bare tilbage til, hvad jeg sagde før, det er så vigtigt, at vi lærer at snakke om de ting, vi mellem selv går og finder ud af. Jeg pikkede fra folkeskolen i 4. klasse, ikke? Altså, og har ikke haft gymnastik siden, og hovedet bliver det heroppe, det hele foregår, og professoren idealet og kroppen et gangstativ, der føres fra møde til møde. Altså, og vi udvikler Charlie Parker-agtige evner til at verbalisere, hvad vi nu føler. Men det er så sindssygt vigtigt, synes jeg, for at kunne fastholde den opgave, der er at formidle det, der er så uendeligt fedt at læse ved Thomas Mann, så skal man satme også kunne gøre det på sin egen måde, så man bliver så grebet, så man går direkte hjem til boghandleren og køber det der, ikke? Altså, det er jo det, og det er ikke en luksus, der er få for ondt. Den kunstneriske oplevelse, eller hvad det vi kalder den, det er et fag i folkeskolen. Det burde være et fag i folkeskolen.